Oh, nu! Den är det. Och så är du. Och så dummes. God taktik. God taktik. God taktik. Ja, jag tror bara att det... Vi kan stadig nå det, guys. Trust in it. Jeg lægger ikke så meget! Det er godt bedre, ja. Okay, jeg kommer nu. Fuck, der er mange. Ej. Ej, det er ikke bare wiper. Åh, kæft, det var sjovt. Du var dig sjovt! Det gjorde sgu det før! Hvorfor ventede du så meget? Hvorfor døde du instant? Nej. Det fandt jeg seriøst ikke.